I 2008 og 2009 introducerede Oklima en serie af nye varmekanoner. Denne introduktion galt ligeledes Arcotherm og Agroheat varmekanoner. Et af de springende punkter i udviklingen var blandt andet, at man gik fra analog styring til en fuld digital styring. Her ser vi først en analog boks fra de gamle varmekanoner. Denne boks er af mærket Siemens, men er ens med de andre på markedet. Som man kan se inde i boksen, er der en del små fjedre med kontaktpunkter på. Disse kontaktpunkter er relativt følsomme over for fugt og over for støv i luften. Da varmekanoner ofte benyttes i relativt fugtige og støvede miljøer, er denne styring ikke altid gavnlig. Da vi gik over til den nye ECU-styring, blev det en fuld digital styring, som ikke har de samme svagheder for fugt og støv. Selve styringen af varmekanonen har vi først en 0-1-2-kontakt, hvor 0 er permanent drift og 2 er via termostat eller anden styring. Det vil sige, at det ikke længere er nødvendigt at bruge et blindstik, som det var på de traditionelle ældre varmekanoner. Her har vi varmekanonen, der er gået på rød, det vil sige fejlstatus. Det kan være grundet manglende olie i tanken. Hvis der så er blevet fyldt olie på, så skal vi have genstartet varmekanonen. Trykker man for lang tid på knappen, vil den gå i fejldiagnostik, og trykker man cirka 3 sekunder, starter varmekanonen op. Vi kan starte med at prøve at trykke for lang tid. Jeg holder knappen inde, og varmekanonen vil nu begynde at blinke, og det viser, at den er gået i fejldiagnostik. Det er en fejlkode, som en tekniker kan aflæse for at finde ud af, hvilken problematikker der er i varmekanonen. For at komme ud af fejldiagnostikken skal vi have strømmen af varmekanonen, så vi resetter hele varmekanonen. Dette skal selvfølgelig kun gøres, hvis man har trykket for lang tid på knappen. Vi sætter nu strøm til igen, og varmekanonen lyser igen rød. Nu vil jeg trykke 3 sekunder, indtil at varmekanonen holder op med at lyse. Så slipper jeg, og så vil varmekanonen genstartes. Så starter varmekanonen op, og den lyser grøn.